jeg ved godt, jeg har lige lagt lovligt mange videoer op. Og her kan I så se en af mine veninder. Hun hedder Elvira. Hej! Jeg har en hoppebånd. Hun snakker med en, der hedder Tian. Og hvad pokker var det nu, så sige, nå ja, jeg vil lægge noget op på YouTube. Her kommer det. Nej, hvad pokker der også Elvira. Jeg kan lære det. Ja, jeg kan så lære nogle forskellige stemmer. Ja, jeg lægger den her video på Face eller YouTube. Hun lægger den her ud. Altså, hun laver nogle mærkelige ting. Ja, okay. Skal I sige hej til min lillebror? Jonas? Filmer du? Ja. Jonas? Skal du sige hej? Hej. Det. Ja.